Hej YouTube. Hey, hør nu op. Seriøst. Godt. Vi skal sove. Er din ged? Så er der ikke en klikkeri om en hav. Altså gå. Larm. Men jeg går lige og tjekker ud i udendørsfaren. Så går han måske se det. Jeg plantede lige nogle sukker lidt tættere på. Så nu får vi meget mere sukker. Bare spøgelse. Vi har helt glemt at tale med jer i YouTube. Ja. Ja. Jeg har faktisk glemt noget, så... Jeg har ikke. Jeg går lige op og hugger noget træ. Seriøst, er du vild med tomgang? Jeg har fundet på hjernen. Jeg har fået Nick og Jay på hjernen. Altså, ikke de andre, men den nye, de har lavet. Den er god. Det der er den. Det er Jacola. Stars. Vi skal prøve at se her. Prøv at se her. Aha. Fuck your motherfucking bitch. Okay, undskyld jeg banner. Let's go load. Okay, jeg gjorde lige alt vores svede til brød, så nu har vi 9 stykker brød og 14 svinekoteletter og 4 bøffer. Yeah. Og det her er vores episode 8 på en dag. Så ja. vi skal nok regne med mange episoder. Hvor mange nu kan få. Ja, så det sidste. 20. Ej, jeg kan ikke sige. Måske 20. Ja. Jeg har tænkt mig at lave sådan en stue lige her i YouTube. Hvor langt går den egentlig op der? Fuck. Måske jeg banner. Så jeg fandt lidt flere af de der kronesvampe. Så skal vi blomster. Og jeg synes meget tit i andre søger er det svært at finde rødblomster. Specielt den på dobbeltkvæft. Der er det bare eksplort. Skal jeg nakke alle hønsene, Kasper, eller skal vi beholde en lille? Ja, skal vi. Skal vi beholde æg? Skal vi beholde den her? Alle hønsene? Ja, bare tage alle hønsene og så alle de æg, vi kan få. Jeg slår lige en i den. Det vil slagte dig. Og æde dit kød, hvis du giver noget. Burde du skal også give sådan en flyt. Slår sådan dejligt. Stikker dig ned i en tro. Haha. Nå, undskyld jeg lige
blev distraheret af noget andet. Okay, nu tror jeg ikke, at jeg dræber flere høns. Ja, ikke. Kommer vi til at bruge en dag. Forhåbentlig. Og nu har jeg det. Der lokker nogle dyr ind i en lille fold. Eller Skal det være indendørs eller udendørs? udendørs. Okay. Så skal jeg bare lige have et stykke hvide. Og så laver vi lige en udendørs farm. En lille fold. Så kan jeg lige lukke rigtig mange høns ind. Vi laver en farm herovre. Lige her. Eller over på en anden ø kommer der sådan en lille fold. Jeg laver bare lige en pro, hvis det kan lade sig gøre. Det kan det da, men næster. Så. Jeg skal bare have et enkelt stykke jord, så kan jeg lave. Godt. Et lille stykke. Laver lige en masse højplads. Lort. Nu tager jeg et sparke. Det jeg høstede. Høster det for tidligt. Kan jeg spørge? Ja, Laver du nogle hegn? Og så bliver marken. jeg er lige ved at lave en stue. Vi skal have nok en masse høns i min fløj. Kan du ikke lige lave hegnet? Men jeg har ikke noget træ. Det er dig, der har lige sådan noget træ. Så jeg kommer lige at tage imod det. Prøv lige at vente, du får... Ja, der kan du få det der. Hvis alle bliver penge, er det forhåbentlig nok. Så. Håber jeg, det er nok penge. Jeg vil jo lave noget forkert. Jeg vil lige lave stiger. Jeg håber jeg bare 18 det er nok til den ene hånd, jeg har tænkt mig med. Ja, så vi skal snart til at sige farvel. Nej, vi fik ikke sagt så meget af YouTube. Der er så meget at tale om. Jeg fik så lige hørt, at jeg skulle til at lave en folk. Nej, jeg tror ikke, jeg tænker det. Så vi vil begynde at sige farvel, og tak for den her episode. Ja, episode 8, er det ikke der? 8, ja. Hej hej. Vi ses.